Marvin her. Jeg har i dag modtaget den her Aqualung Pike Junior Snorkel. Så lige prøve den, så kan vi prøve at se, hvordan den egentlig er kvalitetsmæssigt. Kommer i en super lækker farve her. Lidt grøn og blå. Det er til at være rigtig, rigtig lækker og robust i forhold til, hvad man ser ved andre junior snorkler. Og så har den faktisk en envejsventil, hvilket er super, super fedt. Så hvis du får vand ind i snorklen, så kan du bare lige puste det ud. Og i toppen her har vi, ja, det man kalder en bølgereflektor. Også super godt at have. Virker til at være en virkelig, virkelig god junior snorkel. I hvert fald i forhold til andre. Ellers selve mundstykket også tilpasset til børn. Og har lige en lille kurve her. Super fedt.